er det? Det er public service. Jeg abonnerer vi ikke på her. Er der nogen hjemme? Der er ingen hjemme. Hvem er det? Det er public service. Jeg skal sgu ikke have nogen service her. Gå deres vej, skub af. Så er der public service igen. Det har der været nogle gange her for køkkenet, og faktisk har det hjulpet. Man må sige, at vi danskere har en konservativ holdning til, hvad vi indtager af fødevarer og drikkevarer. Men alligevel er det lykkedes os rent faktisk at få flyttet fokus fra et ganske almindeligt pilsnerøl til, at nu vil vi gerne smage noget forskelligt øl. Altså, og folk er ovenikøbet gået så meget amok, at de begynder at brygge øl selv. Det er jeg sådan set også begyndt på, så jeg synes altså, at det er sjovt. Så man udvikler simpelthen sine sanser. Og også inden for fødevarerne har vi fået en ny sans. Altså den der, vi kan godt lide chili. Før har vi ikke kunnet fordrage chili. Puha, det var stærkt. Det var nad. Selv en dråbe tabasco. Puha. Nu er vi fuldstændig vilde med chili. Der er ingen i det her land, der ikke har en chiliplante for eksempel derhjemme, eller går på pølsevognen uden at skulle have i hvert fald chilisaucen på os. Så der har vi altså udviklet os voldsomt i de sidste mange menneskealdre. Fordi faktisk har vi været i det her køkken til... Nej! For satan! Ej! Hvor fanden blev den af? Hvor blev den af? Den har ædt alle mine chilier. For helvede. Jeg troede ikke dyr ud sådan nogen. Eller også er det rådyrene. Alt er væk. Ej. Og jeg vil have lavet den største misforståelse, som er forekommet i nyere dansk kulinarisk historie, nemlig chili con carne. Hver gang vi er ude at spille, vi spiller med Billy Cross blandt andet, og så står der i vores rider, det er sådan en seddel, hvor man skal skrive, hvad man gerne vil have i omklædningsrummet. Og så skriver vi altid, at vi vil i hvert fald ikke have chili con carne. Fordi det laver de altid til os, og det smager af helvede til, at de laver det forkert, alle mand, stort set. Så nu vil vi prøve at lave den rigtigt. Det kræver selvfølgelig, at vi har nogle chilier. Så afsted. Lene Tvedegaard, som har gartneri Toftegård, et lille stykke syd for Køge. Hun kan garanteret assistere med en chili con carne. Herinde har de nemlig alle de chilier, man overhovedet kunne drømme om at få brug for. Goddag. Hallo, er her nogen? Halløj, Mik. Hallo. Velkommen. Mange tak skal du have. Endelig kommer du herned. Ja. Det var godt. For jeg vil gerne se på en chili. Det kan vi godt klare. Jeg skal nemlig lave en chili con carne. Okay. Og de fleste mennesker i det her land, de laver gerne chili con carne. De spiser det med glæde, men de putter jo stort set ikke chili i. Nej, men det er rigtigt, der er mig, der lærer endnu. De er blevet gode til det, synes jeg, danskerne. Altså, det kan vi også se hernede. De er eksperimenterende og så videre, men det er rigtigt nok. Vi kan godt give dem et par fif. Hvad med, har du dåsemajs? Nej. Det er godt, for det skal vi heller ikke bruge, men de putter kraftigt dåsemajs i alle de der chili con carne, man kan få. Der ligger der de der dåsemajs. Det har intet at gøre der. Nej, det vil jeg give dig ret i. Det vil jeg give dig ret i. Men til gengæld så mangler de jo gerne at putte syltet jalapenos i. Ja. Eller friske jalapenos. Endnu bedre. Eller en jalapeno, som er røget. Ja. Har du en frisk røget? Så skal vi over i indkøbsafdelingen. Du har den tørret? Vi har den tørret, ja. Okay, det skal jeg bruge. Dem her. Det er simpelthen... Ja. Chipotle hedder det så. Det hedder chipotle, ja. På mexicansk. Ja. Men den ret, som vi skal lave, den er jo primært mexicansk. Men den ret, som folk kender, den er jo ikke fra Mexico. Nej, det er rigtigt. Den er fra Texas. Ja. Hvor amerikanerne har fucket den godt og grundigt op. Med hakket oksekød, hvilket heller ikke hører hjemme i sådan en. Næh. Men den bliver jo lavet på alle mulige måder. Ja, altså hakket, uhakket. Strimlede oksekød og så videre. Og det er også fint, for det må man gerne. Ja. Man må have lov til at gøre, hvad pokker man har lyst til. Men nu prøver vi bare at lave den rigtigt. Ja. Og det kræver jo selvfølgelig også, at jeg har nogle friske jalapenos. Så lad os gå ned og se, hvad du har. Det herovre. En grøn peber og en
rød peber. Det er den samme peber. Den grønne er umoden, og den røde er moden. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Nu skal vi se. Det her, det er faktisk en jalapeno, ikke? Der er den, ja. Ja. Det kan man kende på den buttede form. Ja. Og det er egentlig sært, at den er så sjælden at finde frisk i Danmark. Ja. Det er jo det er nok den mest udbredte chilisort i verden. Det vil jeg tro. Ja. Og her kan man jo se, at den umodne er grøn. Ja. Og den modner til rød, ikke? Jo, altså så har den nærmest sådan en mellemfarve der, ikke? Og prøv at se, det der er karakteristisk ved den her jalapeno, det er, at den har de der vækstrevner. Ja. Det er sådan nogle strækmærker. Ja. Fordi den vokser simpelthen, den er meget tykkødet. Så når den så optager alt det der vand og vokser stærkt, så springer skindet simpelthen, og så reparerer den det bagefter. Så det er sådan nogle strækmærker. Men vi skal prøve at lave den som en... Vi vil prøve at tage de grønne. Ja. Eller ikke alle sammen, men bare på stykker. Vi prøver lige at sylte dem, så man kan se. Ja. Det vi kender af syltet jalapenos, det får vi som regel i glas. Fra noget Santa Maria eller et eller andet. Ja. Og så tror man, det er mexikansk. Nej, det er guld, der ej, det er finsk eller svensk. Men ikke desto mindre, så har de der syltede jalapenos ligget nede i det glas i adskillige år. Hvilket gør, at når du endelig tager dem ud, så siger det bare splat, når du spiser dem, i stedet for at sige. Og den her, den har en forholdsvis mild styrke. Ja, det har den. Det vil sige, at hvis jeg skal lave en chili, der virkelig sparker røv, så skal jeg jo have noget andet. Ja, det skal du. Sådan. Og når man laver en chili con carne, så skal man jo bruge bacon. Og her har jeg Aalbæks bacon, som er lufttørret og lavet ordentligt. Ja. Boom. Så skal man bruge... Normalt skal man bruge kidneybønner, som skal udblødes i vand i et døgns tid, eller en nat, og så koges et par timer. Men altså, det ved jeg, at det gider de fleste mennesker ikke. Så vi har altså noget assistance her. En nogen, der har lavet dem på dåse. Kauli har lavet dem her. Det er nordmænd. Det er norsk. Og så skal vi have hvidløg. Det er der, og almindelig løg, og tomatkoncentrat er der. Så skal vi have almindelig sort peber og salt. Og så skal vi have sukker, og så skal vi have spidskommen. Det er den, de ikke putter i. Ja. Spidskommen, nej. Og så skal vi have syltede jalapenos, og dem skal vi så lige nå at sylte i en fart. Og så skal vi have kød. Det hedder nemlig chili con carne. Det betyder altså chili med kød. Ja. Og det er ikke hakket oksekød denne dag. Det er, ja, man kan jo næsten, det fremgår jo nærmest, hvad det kan være så. Farligt affald. Det er naturligvis svinekød. Det er jo giftigt af helvede til, altså. Man skal virkelig have meget chili for at kunne stå imod sådan en ribbensteg, som det her jo er. Chili er godt mod alt. Chili sammen med svinekød er fantastisk, og det er faktisk strimlet svinekød, som mexikanerne bruger. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Så... Og hvad så med farsen? Skal den ikke... Nej, Geir, nu må du gå væk. Farsen? Det her, ja. Hvorfor en fars? Fars i chili con carne. Hvad med den? Fars? Ja. Hakket kød. Nej. Nej, det er... Nej, vi har jo det her. Det er simpelthen... Det er jo der, det hele går galt. Nej, det går ikke galt på den måde, fordi det smager jo også godt. Men nu laver vi den bare på denne her facon. Skal vi gå ned og kigge på nogle flere chilier, for vi skal have noget styrke i den også, ikke? Ja, der skal... For det der, det er jo sådan... Ja, fra 0 til 10, så er det sådan en styrke 3, vil jeg tro, 3, ikke? Ja. For når de er umodne. Det er fuldstændig rigtigt. Og så skal vi have... Så hvor meget skal I? Jamen, jeg synes, vi skal... Denne her, det er jo stadigvæk styrke 3. Ja. Som er røget. Den er nok lidt Hvordan kan det være? Tror jeg er stærkere. Hvordan kan det være stærkere, når det er den der puttes dernede i? Fordi det her, det er fra et andet land. Vi kan slet ikke lave den samme styrke heroppe i Norden, som de kan nede i Sydamerika eller ved Middelhavet for den sags skyld. Så jeg vil tro, at de her, de er væsentligt stærkere. Ja, hvis man overhovedet kan få den ud. Vi tager en kniv. Det går råd for. Så. Se, og man kan også se, de er modne, ikke? Se. Det er de røde. Kan I se? Ja. Og den modne er altid stærkere end den umodne. Så der er mere fart på dem her. Jeg vil tro, det er en styrke 6. Så er der jo nogen, der siger... Altså nu tager vi den der, fordi nu kan man se den, ikke? Altså, det her er jo i virkeligheden det samme som det der. Altså det er jo en chili. Ja. Det er, og det er det samme som en kartoffel. Ja, det er i hvert fald samme familie. Det er natskyggefamilien. Ja, og det er rigtigt. Tomaterne. Ja, det er fuldstændig rigtigt.
Hvorimod en agurk ikke hører i den familie. Nej, Den er det en gør den melon. ikke. Det er rigtigt. Men her tror man jo umiddelbart, at når man har taget den første halvdel af chilien og har spist den i en middagsret, og så gemmer man den anden halvdel inde i køleskabet. Og når man så dagen efter kommer ud, så kan man ikke forstå, hvorfor chilien er blevet stærkere over natten. Nej, det er fuldstændig rigtigt. Det er fuldstændig rigtigt. Men du kan se forklaringen her, ikke? Ja. Fordi styrken, den sidder jo herinde på de hvide vægge. Det er kun 5%, der sidder i frøene. Der er mange, der tror, at det er frøene, der er stærke, men det er det ikke. De knaser bare, ja. og sidder i tæpperne. Og styrken sidder ikke udenpå. Man kan ikke finde ud af, når man står i supermarkedet, hvor stærk den her. Man bliver nødt til at åbne den. Man bliver nødt til at have en kniv med og skære op og forklare ham der, frugthandleren, at... Hvorfor man står ude hans varer. Men det sidder altså der, styrken, ikke? Jo. Og det vil sige, hvis jeg tager det her ud, hvis jeg tager den her ud her, inde i, sådan, og klamper den, sådan. Nu har jeg taget 80-90% af styrken væk. Så der er kun 10-20% i kødet tilbage. Mm-hmm. Og det er jo her aromaen, altså den særlige smag af den her chili, den sidder. Ja. Og det vil sige, at man får meget mere aroma for styrkepengene, når man tager det her ud. Ja. Men altså det her kan man jo starte med at tage ned i sin ret, ikke? Og hvis det så ikke er stærkt nok, så kan man altid tage det her i tebrev ned i retten og hive det op igen, når det er nok. Det er nemlig det, man skal ikke gøre det alt for småt, så man ikke kan finde det igen. Nej, det er rigtigt. Og det er rigtigt det der med, hvor du delte den og sagde, er der forskel på de to halvdele? Ja, det er der faktisk. Den her halvdel, den er væsentligt stærkere end den her halvdel. For man kan jo godt se, at der er meget mere frøstol og meget mere væg heroppe ved stilkenden end nede ved spidsen. Ja. Så en chili er altid stærkest heroppe ved stilken i forhold til nede ved spidsen. Så hvis man skal vurdere, hvor stærk en chili er, så tager man simpelthen lige først og dufter til den og mærker, om det prikker op i næsen, ikke? Og så tager man kan også bare tage med fingeren henover og så ind i øjet. Ja, det kan man godt. Så kan det være, at man fortryder det noget så billigt. Men ellers så tager man ned fra spidsen og spiser. Og der var allerede styrke på den her, faktisk. Er der det? Eller så er det fordi, jeg lige har kørt min kniv igennem den her frøstol. For det skal man jo egentlig gøre rent, hvis man skal være helt sikker. Men så tager man simpelthen ned fra spidsen. Og hvis det ikke er stærkt, så tager man heroppe ved stilken og prøver at tage. Den har der en pæn styrke. Jamen det har. Men den smager faktisk af umoden peber. Ja. Ej, jeg synes også, den er sødlig. Men den kommer bagefter, sammen med styrken. Ja. Sjovt. Aromaen. Men det er rigtigt. Den er sådan meget frugtig og sød. Ligesom en rød peber, ikke? Jo. Ligesom, nu kan man se, når der er en rød og en orange peber her. Det er det, man altid kan købe. Ja. Altså efterhånden, så kan man stort set ikke købe grøn peber alene. Nej, det er rigtigt. Det hænger altid sammen med sådan et signal der. Det er rigtigt. Og jeg forstår det ikke, fordi den grønne peber kan jo bruges til både mexikanske retter og især til Louisiana-retter, som gumbo og jambalaya og den slags. Der kan du ikke bruge de andre. Det er rigtigt. Der er jo enormt stor smagsforskel, ikke? Men det er nøjagtigt den samme frugt. Det er den samme plante simpelthen. Ja. De her, det er den umodne, og det er den modne. Ja, hvad er den gule så? Jamen, det er en anden sort, hvor den første er grøn, og så modner den til gul eller orange. Mm. Så det her, det er jo en chili uden styrke. Og en chili, det er en peber med styrke. Altså, de er så tæt forbundet, så vi har brugt dem i mange år. Jo. Ja, det har vi nemlig. Ja. Og til nogle mærkelige ting. Altså, nu kan man jo glæde sig over, at der ikke længere er en storbæltsfærge, fordi der møder man som regel alle de andre musikere på vej hjem om natten, og så skal man lige have en ostemad, og så er den altid bombarderet med en eller anden skive af sådan en grøn pebersatan. Hvad skal den der? Men kan du huske i 70'erne, det var med fars, at man fyldte. Det smagte faktisk godt. Det var virkelig en klassisk 70'er-ret. Ja, det var de her rigtigt. Grønne peber, ikke? Men de smagte faktisk udmærket. Ja, altså, hvis du vel at mærke putter noget fornuftigt ned i. Ja, det er rigtigt. Det kan man sagtens. Altså, det kan du også gøre i virkeligheden med det her. Ja. Det kunne man sagtens. Jamen, det kunne man godt. Jeg er meget begejstret for den der habanero. Ja. Fordi den har den der store blomstersmag. Ja, det er rigtigt. Samtidig med, den har styrken. Ja, det er rigtigt. Men den kan jo fås i forskellige styrker. Ja, det kan i virkeligheden. Ja, det er jo helt klart habanero-land, det her. Altså, der er jo ufattelig mange. Altså, du har lavet en planche, når gæsterne har på gartneriet, de spørger. Jamen, det er rigtigt. Det er over vores habaneroer, som vi har her. Og der ikke over dem, der findes i virkeligheden. Der findes jo mange flere. Mange flere. Det her, det er også den, der kaldes Scotch bonnet.
Ja, for eksempel. Og chocolate scotch bonnet har vi der. Ja. Den brune der, ikke? Den smager bare ikke af chokolade. Nej, det går på farven. Ja, det men går på den farven. smager bare ikke af særlig meget i det hele taget. Jeg synes, den er lækker. Ja, men, Men lad os prøve at smage på den har ikke den store smag i forhold til den almindelige. Hvor har vi den hen? Der Den har vi almindelige der. habanero. Den der. Det er rigtigt, ja. Men det karakteristiske er jo, at de har tit den der foldede frugt, ikke? Jo. Og så er de faktisk ret store i forhold til, at de har den der styrke fra 0 til 10. 10, ikke? Som er stærkest. Du mener, at man plejer at sige, at jo mindre chilien er, jo stærkere er den? Ja, og det passer også langt hen ad vejen. Bare Men ikke der der. er masser af undtagelser, ikke? Jo. Og her har vi så planterne, de her forskellige habanero. Og det her, det er den klassiske, almindelige habanero. Den, som du synes er rigtig god. Og den er jo fantastisk at plukke og så lige... Du siger habanero, Ja, det gør jeg. men altså, det er jo spansk at udtale med B'et udtales som et V. Den hedder habanero. Habanero, eller habanero. Ja, Ja. det er fuldstændig rigtigt. Eller scotch bonnet. Ja. Eller, Og det betyder jo egentlig en fra Havana. ja, om det så jeg er har- øen eller byen. Jeg har været på Cuba, og der var simpelthen ikke skyggen af habanero. Jeg blev simpelthen så skuffet. Jeg troede, der var masser af chilier. Det var der ikke. Jeg ved ikke, hvad der skete på Cuba. Men i det hele taget er de der karibiske øer jo berømt for ikke at have det, man tror, de har. Ja, det kan godt være. Altså, jeg havde på et tidspunkt et stilband, nej, det var et calypso-orkester fra St. Croix i de dansk vestindiske øer på besøg derhjemme, og der havde jeg hele haven fyldt med chili, og de gik jo rundt og fotograferede. De havde aldrig set så mange forskellige chilier før. Ja, præcis. Jeg spurgte også dernede. De sagde, nej, det kendte de ikke til. Det har de ikke hørt om. Nej, det tror de ikke. Og jeg troede, jeg skulle se hjemstavnen for habaneroerne, men det skulle jeg ikke. Jeg bor Ikke umiddelbart. om vinteren i et lejet hus på Grenada i Karibien, helt nede i syd. Og der i haven, der kan man dyrke det selvfølgelig. Men resten af befolkningen bruger det stort set slet ikke. Altså, de har en almindelig meget habanero, mærkeligt. og så har de fået fremdyrket en habanero uden styrke. Ja. Og den har vi så fået, og den er de vilde med, fordi de kan ikke fordrage, de lokale kan ikke fordrage noget, der er stærkt. Og det var den, du gav mig for... Jeg gav dig 5 nogle år. frø for mange år siden. Det gjorde den. Hvordan er den blevet? Jamen, jeg laver lige et skift her. Det er faktisk den jeg fik. Og jeg ringede jo til dig i tidernes morgen og spurgte, Mick, må jeg gerne navngive den her efter dig? Og det fik jeg lov til. Ja. Så det er Mick Schacks habanero. Men jeg har aldrig smagt den. Ved du hvad? Så skal vi ikke prøve. Vi prøver. Den er jo ret stor i frugten i forhold til den almindelige habanero, ikke? Den er noget større, så der er rigtig meget mad i den. Det er en tilfældighed. Det må jeg sgu erkende. Det er, altså, fordi, det det? Ja, normalt er det lige så små og store. Det Nå, det- ej, ingen betydning. Men de her kan du prøv indtage duften. Prøv uden duften. røvl. Det er jo godt at dufte. Den har jo den her blomster, Ja, frugt, og så skulle den jo gerne ikke have nogen styrke. ja. Men det har den altså. Men det har den altså. Ja, den vi fik, de frø, vi har sået, der er masser af styrke. Eller masser. Den er ikke så stærk som den almindelige habanero, som ligger på de der styrke 10 fra 0 til 10. Der er ingen styrke i det her. Nej, men du er så heller ikke inde og spise, væggen der, hvor det sidder. Meningen med det her, med den her habanero uden styrken, det er, at du kan krydre din mad meget mere med den. Det er også derfor, at grenadinerne kalder den for seasoning pepper. Ja. Og den anden hedder bare hot pepper. Det er de 2 slags, der findes, og så er der ikke andet. Okay. Og man kunne dyrke alt, men Ja. det gør de ikke. Nej. Jeg begriber ingenting. Nej, men den har jo enormt meget aroma også. Ja, man kan sagtens spise den rå, det er rigtigt. Men hvis du får fat i noget væk, så er den altså stærk. Aha. Men altså... Men hvis den skulle have noget mere styrke end normalt, så skyldes det jo, at den står sammen med alle de andre. Eller den frugt, du kom med, har været krydset. Fordi så er hver eneste frø, der var i den frugt, du gav mig, en ny sort. Okay. Det er sådan, det er. Men vi kan jo ikke undgå, at de krydser hinanden. Nej, det er jo De det, står ved siden der af giver hinanden. mangfoldigheden. Det er jo det, der er fantastisk. Men jeg vil tro, at det er også derfor, at den... Og det kan også godt være, at den er blevet krydset efterfølgende. Det er du fuldstændig ret i. Nu er inde i selve stolen herinde. Ja, Og der, præcis, der får den styrken. Ja, præcis. For Nu smager den rent faktisk Det som er en en- gammeldags champagnebrus-is. Ja, okay.
Prøv lige at holde den, Mik. Det er den brune. Det er den brune habanero. Chocolate Scotch bonnet. Hvis vi skærer den op, så prøv at se. Der er det meget tydeligt, de her orange vægge. Og hvis man kommer rigtig tæt på, der kan man faktisk se dråberne af capsaicin. Ja. Kaptajn hvem? Capsaicin, det hedder molekylet eller styrken i chili. Capsaicin? Ja, og det er en olie, eller capsaicinoider. Der er forskellige slags. Og det er derfor, at de også er stærke på forskellige måder. Nogle slår jo her, og så får man sådan en kæmpe læbe her. Og andre, det er nede bagtil i svælget, hvor det bare vokser stille og roligt. Men alt i alt, så er det altså her, det sidder. Der kan man godt se. Se, vi spiste jo af frugtkødet før. Ja. Her, ikke? Og der fik vi jo ikke ret meget styrke. Men så snart du spiste af noget væg... Ja, så kunne jeg godt mærke det. Så kunne du godt mærke det, ja. Så det er det. Men vil det sige, at jeg er kommet til at blande sorterne sammen på voksestedet? Chili er jo en selvbestøver, så i princippet så skulle den bare bestøve sig selv, og så får man det samme igen. Men hvis nu, at der er kommet en humlebi, eller hvad det nu er, et insekt forbi, jamen så kan den fremmedbestøves. Og så har vi balladen. Og så inde i den her frugt, der så bliver skabt, som er fremmedbestøvet, ikke? Så er hver eneste frø en ny sort, som man kan navngive. Øj. Ja. Men så det der er sjove noget, der tyder på, at den har jo slet ikke været, kan man sige, stabil. Fordi faktisk så kan man så få, hvis man tager frø af den her, ikke? Og sår det, og sår måske 10 planter, så er det ikke sikkert, at de er jævne. Så er de vidt forskellige jo. Så kan man begynde at udvælge efter det, man vil have. For eksempel, den skal altså se sådan her ud. Den skal være foldet og rød. Så begynder man at udvælge efter det. Og så prøver man så i anden generation at tage og så frø igen. Og så kan det være, at det igen bliver orange og røde, og smagen er forskellig. Og så skal man så på den måde udvælge i 7-8 generationer, før man har en stabil sort. Det forklarer jo altså, hvorfor at denne her ikke bare er den her. Fordi nu kan man købe habanero chili i ret mange supermarkeder i Danmark. Ja. Og de fleste af dem er dyrket i Holland. Så kan du købe i fremmedarbejderbutikker i København i hvert fald. Og der er de jo så hentet fra Afrika, eller fra Karibien, eller fra Mexico. Og der har de andre smage og andre styrker, hvorimod den dyrkede i Holland, der er dyrket i drivhuset, ikke smager af en skid. Nej, der er ikke nær så meget styrke. Intet. Altså, ja. Men det skal vi nemlig lige snakke om, det der med styrke, fordi den officielle styrke, det er jo Scoville-grader, og vi snakker om 0-10. Hvad er det for noget, og hvorfor gør man det? Og det er fordi, vi kan ikke lave det så stærkt, som nede i Sydamerika. Så vi har simpelthen et troværdighedsproblem. Vi kan ikke overhovedet få de styrker, og heller ikke, som du siger, i Holland. Og jeg har også smagt en habanero, hvor jeg tænker, ja, men vi har jo alle de her forskellige slags, som jeg viste før, ikke? Her, ikke? Der kan du se, der er jo nogle habanero, der er nede på styrke 1 og styrke 2. Og det kan godt være, at der er habanero-smagen, men der er jo ikke noget styrke hernede. Det er en habanero, men en helt anden styrke. Men så er det jo i virkeligheden den, jeg havde forsøgt at slæve hjem. Jamen, det kan det godt være. For jeg har købt en habanero i supermarkedet, og der var nærmest ingen styrke. Nej. Så man skal virkelig vide, hvad man har med at gøre. Og jeg har en af de habaneroer, der ikke har nogen styrke. Der står for eksempel her. Habanero dulce. Den er også blevet populær nu. Ja, altså den er jo meget speciel i smagen. Har du smagt den? Ikke den der. Nej, prøv at... Jamen, ellers skærer den op, jo. Ja. Man kan faktisk godt tage en bid af den bare. Så gør vi det. Ja. Den smager jo af... Wow. Ja. Den smager af juice. Ja. Nej. Det er meget smæk på smagen, ikke? Og så tror man lige et øjeblik, at den bliver stærk, men det gør den ikke. Nej. Så habanero uden styrke, de er også spændende, men det er så nærmest sådan en salat. Men det er jo det, der er meningen. Fordi så kan man mixe det. Ja. Altså, hvis du skulle lave en chili af den her stærke, så ville du næsten ikke kunne få aromaen, før du var banket fuldstændig flad ind i kæften. Ja. Altså, jo stærkere en chili er, jo mere aroma er der også i den. Så det føles rigtig meget ad, synes jeg. Bortset fra den her, da. Ja, det er så rigtigt.
Det er så en undtagelse, men generelt er det sådan, Det her, er. den skal vi have med op i Ja, chiligryden. den tager vi med. Vi tager planten med. Det skal vi i hvert fald. Hvad har du ellers, der er aromatisk, og som vil kunne tilføre en chili con carne noget ekstraordinært? Så lad os gå op til chilierne herovre. Okay. Vi tager det her med. Nå. Ja, så kan man jo sagtens lave sjove videoer. Hvis man sidder og æder sådan en her, så giver man den her til de andre. Nå. Hej, Mis. Vi skal have en mellemtone. En mellemtone. Ja, hvad har vi her? Ja. Jamen, der har vi en mellemstærk. Men spørgsmålet er jo, hvad det er, du skal have, Mik. Hvad det er, at du kan lide i chili con carne. For jeg tænker, at en habanero med den der dybe styrke der, den matcher rigtig godt den der kraftige mad. Ja. Ikke? Hvor at der er nogle chilier, som for eksempel den her omnicolor, som er sådan meget mere blomsterlet i smagen. Og det tænker jeg matcher ikke så godt. Den forsvinder simpelthen. Ja, præcis. Ja. En chili con carne, ikke? Jo. Men det der 0-10, altså når de andre snakker Scoville. Ja. Scoville, det er sådan en metode, man har. Manden, der fandt på den, hedder Scoville, derfor navnet. Ja, det er rigtigt. Men du har en anden, du har 1-10. Ja, det har jeg. Men hvorfor? Vi skal se på en skala heroppe. Okay. Lad os gøre det. Scoville, han var en kemiker, som fandt ud af, at hvis man tilsatte sukker til sin chiliopløsning, på et eller andet tidspunkt, så kunne man ikke mærke styrken mere. Så mængden af sukker, der skulle til, før man ikke kunne mærke styrken, det var et mål for, hvor stærk den her chili er. Mm-hmm. Så meget sukker, meget høj styrke. Ikke? Mm-hmm. Så typisk, hvis der skulle 100 gange sukker til 1 gang chili, så fik den 100 Scoville-grader. Se, det var jo en forklaring, der ville noget. Ja. Og man bruger stadigvæk Scoville-grader som udtryk, men nu bruger man elektroforeser, så nu er det ikke subjektivt. Han havde jo et panel, der skulle smage på de der chili, og han blev nødt til at skifte dem ud hele tiden, fordi de vendede sig til styrken. Så man skulle have et frisk smagepanel ind hver måned, hvis det var, at man skulle have den rimelig neutral. Men det her, det er, som du kan se, skalaen, og nu kan vi se jalapeno, ikke? Mm. Så de der grønne, vi får på pizza, de ligger her på 10-30.000 Scoville-grader. Tabasco ligger her på en 100.000. Og habaneroerne, som vi snakkede om, de er oppe på en styrke 10. De ligger her på en 200-500.000 Scoville-grader. Red Savina var verdens stærkeste der i 2006, 8 stykker. Og der gav man simpelthen den nordiske skala 10. Og siden så er det jo bare eksploderet. Det er jo det, som de bliver nødt til at sætte plusser på, ikke? Fuldstændig. Kors. Kors. Dødningehoveder. Ja. Fordi så kom de her fra Nordindien. Man fandt de her, som man populært kalder ghost chili, ikke? Mm-hmm. Biologia, budologia, giftchili, spøgelseschili. Og de lå faktisk over 1 million Scoville-grader. Fuldstændig sindssygt. Ja, det er jo spiseligt. Ja, men det er det faktisk ikke, hvis man vender sig til det. Så er det ikke. Men jeg synes også, at de her, de er ude over kanten. Og nu er der jo gået totalt sport i det, så her, den her Carolina Reaper, det er nu på nuværende tidspunkt verdens stærkeste, som er med i Guinness Rekordbog. Og den blev målt til over 2 millioner Scoville-grader. Hvad ligger den der Trinidad Scorpion på? Jamen, den ligger tæt på 1,8. Noget i den retning, ja. Men altså, det er mere sportschilier, ja, fuldstændig. Der skal man have våbentilladelse, ikke? Ja, man har jo ikke nogen fornøjelse af det, ganske simpelt. Altså, det smager jo ikke af noget andet end kæften er fuldstændig bundet. Ja, fuldstændig. Så hvorfor har vi det så fra 0 til 10? Altså, hvad er det så for en nordisk skala? Hvorfor har vi det? Jamen, det er fordi, vi kan slet ikke komme op på de der Scoville-grader. Altså, en habanero dyrket her, den er ikke nær så stærk som en habanero dyrket i Sydamerika. Nej. Det er derfor. Så på den måde, og jeg kan i hvert fald ikke vurdere, om en chili, ligger den på 250.000 Scoville-grader, eller er vi oppe på 270.000? Det kan jeg overhovedet ikke vurdere, når man smager en chili. Det er jo bare hot. Så altså 0 til 10, det er jo sådan håndterbart. Det ender jo også med at få sukkersyge. Det var håndterbart, ikke? Og så har vi så givet krydser. Men vi mangler faktisk at få testet de danske chilier, hvor stærkt de egentlig er. Jamen, du har jo stadigvæk rigeligt af dem, selvom sæsonen er slut. Der er 150 sorter her, og vi er på held, men det er rigtigt, og vi arbejder på sagen. Nu skal vi op og arbejde på den anden sag, nemlig maden. Vi skal have nogle flere chilier ned i. Ja, vi skal nemlig så. Vi skal jo
jeg synes jo, at det er godt at få noget pebereffekt i, så man får den der paprika-effekt. Hvad med Nakamorish? Nakamorish, ja. Hvad med den? Den er stærk. Som ind i helvede. Sindssygt, den er stærk. Som ind i helvede. Ja, det kan godt være, vi venter. Så det er et spørgsmål, om du skal lave en ret, som du bruger som krydderi næste gang, du skal lave. Nej, jeg vil have en blød, som folk kan spise. Ja. Ja, generelt. Ja. Så. Jamen, så skal vi skal have noget fyld, vi skal have noget pebersmag. Ja, og den med paprikaen holder godt. Den vil jeg gerne smage også. Ja, Ja, det så gør vi. Hungarian hot wax vil jeg også gerne. Ja. Der har vi så den hissige. Det er Trinidad. Nej, Nej, det her, det er Carolina Reaper. det er Carolina Reaper. Det er den allerstærkeste. Det er den allerstærkeste. Jeg får en idé. Hvad med, hvis vi laver et tv-program? Nej, hvis vi bare laver bare sådan en video og lægger den ud på Facebook, og så tager jeg den der og giver til Bubber, mens jeg så spiser den, der ikke smager af noget. Ja. Det er sådan, man laver fjernsyn. Jeg snakkede faktisk med Bubber, og det var den her, jeg mener, det var den her Carolina Reaper, han smagte, ikke? Han spiste jo hele frugten. Det var frygteligt. Altså, han var ved at få hjerteslag. Han sagde, at den først pikkede efter 45 minutter. Og det der YouTube-klip der, det er jo kun 5 minutter, 10 minutter. Så han var først op på højden der efter 45 minutter. Han sagde, at han fik blodsprængninger ved øjnene. Jamen, altså, det er jo ligesom at gå i fødsel. Altså, det er jo, jeg synes, det er herligt for mændene, de kan få den der oplevelse. Men det er godt nok. Den er nådesløs. Ja. Ja. Så tager vi den her i stedet for. Den er sgu mere human. Ja. Den smager faktisk ikke en skid. Det her, det er jo tapas. Det er jo den nede fra Middelhavet, som man bruger som man svitser på panden, ikke? Jo, der dumper ned i noget hvid olie, og så bare med salt på, og så ind i kæften. Så sådan en her, for eksempel, er der jo masser af peber-effekt, og så er der en lille smule styrke i. Fint. Den er rigtig fin. Lad os tage nogle af dem. Og så Hungarian hot wax. Ja. Det er rigeligt, tak. Ja. Så skal vi lave syltet jalapeños. Og herinde koger vandet allerede. Og ned. Og det er udelukkende for at bare fjerne bakterierne. Er der bakterier i dine chilier? Ja, det er der sikkert. Sådan. Det skal lige skoldes en gang. Ja. Giver du række med sukker? Ja. Sukker. Bum. Eddike. Bum. Et stykke hvidløg. Og så i mellemtiden, så skærer jeg dem bare i stykker. Tak. Klop. Nu kan din mand jo godt lide syltede jalapeños. Ja, det kan han faktisk godt. Prøv at vise mig en gang, fordi... Jamen, han har sådan en skudefuld stående i køleskabet. Og det er nogen, han har købt. Det er nogen, han har købt. Og jeg er altså ikke, jeg synes ikke, de er fantastiske, men han kan faktisk rigtig godt lide dem. Og jeg tror faktisk, der er mange, der godt kan lide dem. De er bløde og slatne. Ja, hvis man prøver at tage nogen op, så kan vi jo kigge på dem. Der har vi. Ja. Der har vi nogen. Der er en lille... Ej, de er meget salte, hva'? Ja. Så må vi da også ellers salte vores. Men altså for dem, der bare vil gå i gang og få startet, så er det jo en god start. Ja, det så er det. endelig tag det. Men en fremstrakt hånd er jo også en god start på en lussing. Så koger jeg den lige op. Ja. Og så tager jeg glasset her. Skyller det med lidt atamon. Ja. Nu har vi lige skoldet det, uden at nogen så det. Ned i glasset. Altså, og man kan gøre det med alle mulige former for chili. Altså, det behøver ikke at være jalapeños. Og så hvidløget, det har nået at komme ud i væden. Ikke helt, men det bliver... Hvidløgssmagen. Det når det jo hernede i. Ja.
Så skal vi lige have den med ned. Bum. Sådan. Og se, så er de jo her, når de har ligget lidt. Hvad vil du lave? Jamen, jeg vil lave en harissa. Harissa, Fordi- det er jo en mellemøstlig Ja, pasta. ja. Det er Chilipasta. det. Altså, det er simpelthen en blendet chili. Nu var det ikke længe. Så skærer jeg lige noget brødet bacon. Gryde på. Man skal altid have en gryde over. Sådan. Så kommer der lidt sort peber på. Bum. Så henter jeg noget bacon og kyler ned i. Ned i spanden med det. Så langt, så godt. Så møjer vi et par chilier ned i. Vi tager nogle af de tørrede, for det bliver blødt op, når der kommer væde på. Det er de røgede jalapenos, chipotle Ja, og den friske jalapeno simpelthen. her. Den får jo en fantastisk smag, når den bliver røget. Det er fortryllende. Altså, det skulle alle unde sig at smage den. Men det er begyndt, for jeg har set på nogle tankstationer, at man nu kan få pølser med chipotle. Ja, ja. Som den røde jalapeno hedder. Ja, Chipotle her. og danskere er jo åbne nok over for det der. For det dufter jo af noget, man ikke har prøvet før, ikke? Sådan ned i der. Hvad skal vi mere have med? Vi har frisk jalapeno. Så skal vi have en almindelig habanero. Tager du frøvæg og det hele? Nej, du piller det ud. Ja, ja. Ja, ja. For ellers bliver det hissigt. Ja, præcis. Nu lægger den bare klar, Ja, ja. og så kan vi altid justere videre. Er det sådan, at du hiver dem op nogle gange, hvis det bliver for meget? Ja, selvfølgelig. Ja. Så derfor skal man heller ikke lave dem i alt for små stykker, så man ikke kan finde dem igen. Nej, præcis. Baf. Baf. Men det vigtigste er stadigvæk chilien. Men for at få en chili con carne til at smage, som den skal, så er det næstvigtigste. Det er spidskommen. Ja. Man kan få spidskommen i hele frø, og så skal man bare knuse dem i en morter eller på et skærebræt. Eller også så skal man bare tage og give den sådan en tur her. Og der skal virkelig ikke spares på det. For det er en meget væsentlig ingrediens. Man kan købe det her spidskommenpulver. Det kan man købe i de der små breve, man betaler 600 kroner kiloet for. I det, der hedder chili con carne mix. Så er det også mixet med salt. Det er det dyreste salt, man kan købe. Nå ja, bevares. Man skal jo ikke grine. Det er jo dybt alvorligt. Der bliver simpelthen solgt enormt meget af det. Der bliver solgt lige så meget af det, som der bliver af det der banæspulver. Banæspulver, det koster 400 kroner kiloet. Se her, så er der lige en detalje mere. Sukker. Sådan. Og tomatpasta af det her koncentrat har godt af at lige komme ned og blive brændt af. Det gælder også, når man laver italiensk. Det er faktisk sådan, at man kan jo godt brænde hele styrken af. Hvis altså de der 200 grader, så bliver det faktisk, så går der rigtig meget af det på Vil dampform. du åbne nogle flåede tomater? Ja, den der. Så går der jo rigtig meget af styrken på dampform, og så bliver retten faktisk mildere. Ja, når olierne forsvinder. Ja, når de går til værs, ikke? Jeg synes, det brænder i bunden. Bare helt i. Så. Det var bedre. Ja. Og så skal vi have bønnerne i. Ja. Således. Og så kommer det hele
den store hemmelighed. Syltet jalapenos ned i også. Skal vi tage din mands smattede? Eller skal vi tage nogle andre? Jeg synes, de jo ser rigtig lækre ud. Faste. Hvor længe har de stået på plads? De har stået et halvt år. De holder sig ganske fint, ikke? Ja, rigtig gerne. Den knaser. Helt anden. Det smager godt. Der er verden til forskel. Ja, det er der. Hold da op. Må jeg få lidt til min mand? Det kan jeg love dig. Tak. Det er fint. Ja, Så tager vi dem. lækker. Og så bruger vi også lidt af væden. Men så er der også så er der 2 røgede elementer i, ikke? Der er både bacon, og så er der den her røgede jalapeno, chipotle. Ja. Og det giver jo også en rigtig dyb smag, ikke? Jo, det er jo det. Men dufter jo allerede. Folk har en tendens til altid at komme for få bønner i. Ja, Men det har jeg også gjort nu. så vis, hvordan man Alt ikke for skal få. gøre det. Ja. Det var helt Så den håbløst. skal være sådan helt tyk af... Af bønner. Ja. Bønner er det primære. Ja. Så må vi jo koge den lidt ind. Så vi har lidt bønner, Mik. Prøv at se, hvor er den ikke smuk? En fin bolotto-bønne her. Det skal jo koge i en time. De er jo fuldstændig, Helt stenhårde. ja. Og den er frisk. Ja, den er frisk. Nu må vi lige se. Se, om jeg kan få den op. Ja, Nej. flot, ikke? Ja, der var sådan... Jeg tror ikke, jeg har nok. Nej. Her har jeg virkelig været... Altså normalt, når jeg laver de her ting, så tager jeg jo simpelthen en pose. Ja, selvfølgelig. Kidneybønner udbløder dem. Det bliver jo sådan en skål her, ikke? Ja. Og så er det noget... De der dåsepjat, man skal jo fandme have et helt lager af dåser for overhovedet at fylde det op. Det duer ikke. Man skal bare lave det selv. Ja. Og en pose koster 10 kroner, måske 25 for et kilo. Ja. Nu kan den her så stå og passe sig selv, imens at du laver din harissa. Ja, tak. Så jeg vil lave en harissa, fordi jeg synes, at der mangler simpelthen noget at bruge alle de her chilier til. Man kan bare kigge på den her chiliplante, der står hernede. Det er jo helt vildt, det udbytte, der kommer på en gang. Og hvad gør man med det? Det er alle mulige forskellige chilisorter, som jeg putter op i blenderen. Jeg har taget kernerne ud, fordi jeg synes, de er ikke så fantastisk spændende. Og så tager jeg noget olivenolie ned i. Sådan. Og så prøver jeg lige at blende det en gang. Så kigger vi lige. Man prøver sig sådan lidt frem med, hvor meget der skal i. Det er sådan en sportsvogn, det her. Så putter jeg lidt sherryeddike i. Og lige give det lidt syre og lidt salt. Helt vildt, som det regner. Ja, det gør. Det regner ind. Ja, det er nogle gamle huse, de er pivende ud til. Citron er også rigtig godt. Den her, den er fantastisk til at presse citronsaft. Sådan. Og så har jeg jo også den spidskommen. Ja. Smager fantastisk sammen med de her friske chili også. Okay. Har du fisket habaneroen op igen? Ikke endnu. Nej, okay. Jeg tror, jeg vil begynde at fiske, Det er nok. hvis jeg kan finde dem. Det smager pragtfuldt med lidt honning, synes jeg. Og så står man ellers bare og smager den til. Den er ikke stærk, den her. Men det er sådan Ja. all round. Jeg vil sige, at alle omkring bordet kan tage sådan en her til maden. Men der er masser af frugtsmag i også. Den smager nærmest som en sorbet. Ja, ja. Det smager fantastisk. Det her til en græskarsuppe for eksempel, med en lidt, creme fraise, og så sådan en skefuld af det her ned i græskarsuppen. Perfekt. Smager godt. Tilbehør til alt muligt, kødretter og så videre. Men vi kan da endda bruge det i den her. Ved siden af. Det kunne man godt. Sagtens. Så har man sådan en grund chili substans her.
Altså, som ikke Ja, dræber risotto. hele familien. Ja, lige præcis. Så hvor længe kan den holde, så tror du? Altså, den kan holde sig en uge i køleskabet, og ellers så skal den jo have noget konservering, ikke? Ja, ja. Nu er den ved at være der. Altså, du må stadigvæk huske, at der er alt for få bønner i. Ja, ja. Den skal forhold til, hvad der helt skal tyk af bønner, ikke? Helt tykke bønner. Bønnen er jo skønt, fordi den lige samler den her kraftige sovs, ikke? Jo. Den der, de to sammen, konsistens. Der. Det er derfor, personalet er blevet sendt ind for at lave ris. Ja. Så det passer lidt bedre til. Fordi Pænt stærk. Pænt stærk. Det skal den også være. Ja, det skal den. Men altså, personalet er vel vant til det, De er absolut vant til det. skulle jeg da mene. Vi har jo testchilier, så vi har lige haft testdag, hvor vi er igennem noget med 50 sorter. Jeg siger dig, vi er brændt af. Værsgo. Og der er mælk på bordet. Og der er øl på bordet. Der er chiliøl. Er det ikke meningen, at vi skal have chiliøl til chilimad? Selvfølgelig skal vi have det. Hvorfor en kunne du tænke dig? Jamen, Den med vindstyrke 7, eller den, der er lidt svagere? jamen, jeg vil jo gerne smage dem begge to for pokker. Så gør vi sgu da det. Så starter vi med det Midtfyns Bryghus, der lavede den. Ja, ja. Og så skal du smage noget øl. Det er den stærke af dem. Okay. Ja, ja, altså chili-stærke. De andre, de er samme alkoholstyrke, de er fuldstændig identiske, bortset fra chilien. Det er chili ghost. Okay. Og det andet er bare noget tørret værk. Når I så lukker for sæsonen her, så er der... Så drager du i verden, eller hvad, for at kigge på chilier? Eller lader du chilierne komme til dig? En kombination. Vi skal ud og finde lidt. Men altså, der er jo vanvittigt meget, man kan finde på nettet. Der er jo, På nettet? ja, der er jo 100.000 vis af sorter at vælge imellem. Og hvordan får du dem så på frø, eller hvad? Ja. Og så afprøver vi dem først, for at se, om de er okay. Om de er stabile, om smagen er interessant, og den er med til Chili Festival. Og så piller vi dem ud, der er gode, som vi så sår og sælger som planter året efter. Sælger I også frø? Nej, det gør vi ikke. Det er planter, vi sælger. Okay. Ja. Men i Sverige kan du da købe på Ørtergården. Ja, det kan man blandt andet. Der kan du købe frø. Ja, det kan man. Velbekomme. Ja, tak. Der er styrke i. Sådan kan vi Det er lide. ikke kedeligt. Og så lige den der friske koriander på toppen. Line Tvedegaard. Du skal have hjertelig tak for at åbne dit gartneri i Toftegård, så vi kan komme ind og lave noget ordentligt mad. Fornøjelse. Altid. Og smage noget gode chili. Du har reddet min chili i dag. Og du har reddet min aftensmad. Og hjertelig tak, fordi de kiggede med. Og det gør vi igen og igen og igen senere. Igen og igen. Dette program bliver nemlig genudsendt jævnt hen ad vejen. Og så kommer der også nogle nye lige om lidt. God fornøjelse. Skål.